dag der tænkte jeg, at jeg vil lave en lille vlog, fordi at det er sygt godt vejr udenfor i dag, så jeg tænkte, at jeg vil cykle en tur ned i skoven, og så senere så skal Maja holde også ind i en asiatisk butik og i sådan en hobbyforretning, så jeg tænkte, at det her var en oplagt dag ligesom at filme en vlog til jer derude. Og lige nu der sidder jeg bare og lægger lidt makeup. Jeg har lige fået lagt sådan the basic, og nu skal jeg til lige at finde ud af, hvad for et sådan makeup look jeg gerne vil have i dag. Jeg tænker lidt måske noget hvid eyeliner. Jeg har fået lagt min makeup. Jeg synes faktisk, det blev meget cute. Mit hår dog. Jeg ved ikke lige, det ser bare ikke godt ud i dag. Åh, den kræsser mere halsen, end den plejer. Jeg er sulten, og så gad jeg ikke at blive en female version af Josef. Gode tanker engang imellem. Helt afgjort. Måske set på TikTok, at jeg begyndte at lave i sådan en her journal, og det synes jeg er mega sjovt, så jeg tænkte lige, at jeg vil lave en side i den. Der er også mange, der har spurgt, om jeg godt kunne lave en video med det, men nu tænkte jeg bare lige, at det kunne komme ind i den her vlog, og så kunne jeg lige vise nogle af de sider, jeg har lavet. Så i går, der tegnede jeg de her to tegninger af en, der hedder She, som er min yndlings-youtuber for tiden. Prøv lige at se, hvor mega grimt det blev. Ej, hvad gør jeg nu? Kan jeg gøre lidt noget med en blomst? Jeg tror, jeg redde det. Det ser faktisk okay ud, hvis jeg nu bare lige sætter en hernede. Klokken, den er lidt i et, og jeg tænkte, at jeg ville cykle ned i skoven. Og så har jeg pakket en lille madpakke, fordi der er sindssygt godt vejr udenfor i dag. Så det tænkte jeg kunne være meget hyggeligt. Så det her er cyklen, jeg skal cykle på. Det er min mors, da jeg ikke selv har en. Så den var hun så sød og lad mig låne. Nu er jeg klar. Jeg ligner en kæmpe idiot, men det gør man altid med cykelhjelm. Så er jeg kommet ud i skoven, og jeg tænker bare, at det er sådan her, at jeg vil sætte mig. Det synes jeg ser meget hyggeligt ud. Der er også livet til vandet, så det synes jeg bare var mega lækkert. Men nu skal jeg til at have mit tæppe ud, og så skal jeg også endelig have den her cykelhjelm af, fordi den er sgu ikke så sej at have på, vil jeg nu sige. Men det er sejere at få grimt hår, end at få et hul i hovedet. Det vil jeg dog sige. Det er legit så varmt, jeg skulle have taget solcreme på. Altså jeg sidder bare i den her top lige nu, så varmt er det. Og her ser I så det flotte syn af en lækker frikadellemad. Sådan en frikadellemad, den kan jeg så noget. Så klokken, den er 3:30, og Maja og lige, vi skal ind til byen. Holly, hun skulle både ind i, hvad det H&M, du skulle ind i? Ja. Og så skal jeg ind i en asiatisk butik, og så skal vi også ind i en hobbyforretning. Så det skal vi nu. Thank you.
heaven, seriøst. De er også de der sygt stærke nogen. Emily? Hvad? Må jeg koste bare at købe sovsen? Ej, kan man? Ja. Ej, Holly, det er dit øre. I har kun snoren her, men jeg vil ønske, de havde den der kat, der gør det der, Holly. Der gør det der med hånden. Den er så nuttet. Jeg er lige kommet hjem fra byen, og jeg tænkte lige, at jeg vil lave et lille haul for, hvad jeg havde købt. Jeg købte ikke så meget, fordi det var meningen, at vi også skulle have været inde i en hobbyforretning, men den er lukket lige nu, fordi den er ved at flytte, så den kunne jeg ikke lige komme ind i. Jeg ville nemlig gerne have fundet nogle ting til min journal, så mig og Holly, vi gik ind i Susanne Grene, og så fandt jeg én ting til min journal, og jeg synes, den er virkelig cute. Det her, det er sådan nogle små papirer, som er sådan noget, jeg ved ikke engang rigtig, hvad man kalder det her, men jeg har lidt noget, der minder om bare, hvor de er runde, så nu har jeg dem her med hjerter, og så er der roser inde i midten. Jeg synes bare, den var virkelig cute. Så ind i den asiatiske butik, der fik jeg så lige købt 2 pakker Pockies, og det var faktisk også derfor, jeg skulle ind i byen, det var fordi, jeg gerne ville have Pockies. Og så inde i Susanne Grene, der købte jeg også lige en lyserød slikkepind og et lyserød lys. Jeg har lige fået taget mit makeup af, og for lidt tid siden, der købte jeg de her Hydrogel Eye Mask Crystal. Og jeg synes bare, at de var ret nice. Jeg har ikke så langt tid, at jeg prøve dem, når man ligesom sætter under øjnene. Så jeg købte nogle, jeg tror, det var i normal, og man kunne få nogle forskellige slags. Og jeg købte den lyserøde, som er sådan noget krystal, står der. Og jeg tænkte, det kunne være meget sjovt lige at prøve dem. Jeg ved ikke, hvor lang tid skal man have dem på? Okay, man skal have dem på i en halv time. Jeg troede, det var sådan noget et kvarter eller sådan noget, men en halv time åbenbart. Og de ser sådan her ud. Jeg synes, de er mega cute. Nu prøver vi. Man skulle vist bare putte det under øjnene. Ej, det føles så mærkeligt. Det føles som slim. Jeg rører ligesom, sådan så jeg kan se. Jeg tror, det er sådan her, man skal gøre. Jeg ved ikke rigtig, hvad det gør, men nu har jeg dem på. Så ja, jeg tænker bare, at jeg vil slutte den her vlog af nu. Jeg håber sindssygt meget, at I nåede den her video. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i mine næste videoer. Hej hej!